Goddag. Jeg hedder Simon, og vi skal i gang med et forløb i fysik-kemi, hvor vi skal arbejde med noget syre og baser. Og måden vi vil køre på, det er noget, der hedder Flipped Classroom, og det vil sige, at den teori, I skal lære, det lærer I derhjemme på en video, og så skal I lave nogle opgaver og nogle forsøg i klassen. Så der bliver ikke så meget teoretisk gennemgang ved tavlen, som måske nogle gange har været udsat for. Men når I skal se de her videoer derhjemme, så har vi lavet nogle guidelines for, at I får mest ud af de her videoer, og ikke bliver forstyrret af andre ting. Og vi har skrevet punkt 1 her, og det er, at I skal slukke andet end jeres PC, som I skal se videoen på. Det vil sige, at jeres mobiltelefon den skal gemmes væk eller slukkes, og I skal ikke have musik i ørerne imens, eller lave andet, såsom Facebook eller andre ting på computeren. Så det er kun den her video, der er jeres fulde koncentration på. Nummer 2 vi har, det er, at I må meget gerne bruge pauseknappen indimellem, så noget I ikke helt fik fat i, så tryk pause og få læst nogle af tingene igennem, eller spole tilbage for at høre igen, hvad det var, vi har sagt. Og mens I gør det, så skal I huske at tage noter, det er vores tredje punkt, sådan at I har nogle noter til den her teori. Og det er et krav, fordi vi kommer og tjekker det i timen, for der skal vi nemlig arbejde med det ud fra nogle opgaver og nogle forsøg. Så det er meget vigtigt, at I kan de her ting, når I kommer i skolen. Yes. Og den sidste, det er, at I skal notere de spørgsmål, der bliver undervejs. Der er sikkert, at de fleste af jer vil have nogle spørgsmål undervejs, fordi det er noget nyt stof, som I ikke har haft om før. Og sørg for at skrive spørgsmål ned. Og det kan være, at I har det samme spørgsmål som nogle af de andre, og så skal vi nok besvare dem i klassen. Så det skal I sørge for at få gjort. Yes. I skal notere et spørgsmål til timen, som vi har ud fra den her video, vi har givet jer i teorien. Godt, 8. dag. Vi begynder på kemifaget nu her, og grunden til, at det er kemi, det er jo netop, at det er syre og baser og gå inden for kemifaget. Og vi er som sagt i 6 uger, hvor vi skal have om syre og baser, og vi skal lave en masse forsøg, som en masse sjove forsøg, og så skal vi selvfølgelig lære en masse nyt om syre og baser. Og for at tage hul på syre og baser, så er noget af det, vi kender allerbedst fra vores hverdagsting. Det kan være citron. Det er faktisk sådan, i de fleste frugter, det er syrlige, og det kender I måske også, hvis I har spist et sur æble, eller en appelsin, eller en citron. Og selv i colaen er også en syre, der er noget kulsyre i, og det er derfor, man ikke skal drikke cola, inden man går i seng, så æsser det tænderne. Og måden, man kan måle på nogle af de her ting på, det er, at man kan bruge en skala, vi kalder pH-skala. Og den er inddelt i nogle fine farver. Og hvis vi måler på den her, så kan vi se, hvilken farve det får. Så skal vi nok fortælle om skalaen lige om lidt. Vi kan starte med colaen her. Og vi kan se, at den får en rødlig farve her, som ifølge den her skala vil svare til en 3'er. Det skal vi nok lige komme ind på lige om lidt. Vi kan lige prøve med citron også, for at se, hvad den siger. Og den får også en rød farve, som faktisk ligger lidt lavere på en 2-3 stykker. Og nu vil vi komme ind på, hvad de her farver og skalaen den betyder. Jeg kom lidt ind på pH-skalaen, som der er en dansk opfinder, der engang fandt på, i forhold til, at han skulle måle surheden på noget øl, han bryggede. Og der opfandt den her skala, hvor han kunne måle surhedsgraden. Og som I kan se her, så fra 0 til 7, der er vi nogle syre. Det vil sige, det er surt. Og det kan vi se her, meget rød, op til 7, hvor den bliver grøn. Og før der målte vi den til 3 og 2. Det vil altså sige, at cola og citron, det er sådan en middelsyre. Den er ikke så stærk. Havde den været helt rød ned på 0, så havde det været en meget stærk syre. Og så skal man passe meget på dem, fordi de er farlige og kan være ætsende. Og som sagt, 7 det er neutralt, det kender vi fra vand af. Det er noget, der ikke er skadeligt på nogen måde. Det er cola heller ikke, men der er selvfølgelig lidt syre i. Og så er der fra 7 til 14, og det er dem, vi kalder basiske. De går fra grøn og bliver mere blå op til 14. Og 14 det er en rigtig stærk base, som vi vil komme ind på senere i forløbet og snakke meget mere om baser. Men det er ikke kun i de ting omkring os, der forekommer syre og baser. Vi har også i vores egen krop, og der er for eksempel vores spyt, som er neutral, som hverken er syre eller en base.
Så har vi nede i vores mave, der har vi en syre, fordi vi ligger på cirka en pH 2. Det vil sige, at det er faktisk en stærk syre, vi har i maven. Og derfor er det heller ikke skadeligt at drikke cola, for at kan få bevare den her surhed i maven. Det er derfor nogle gange, hvis man er lidt syg, så er det godt at drikke cola, fordi det kan nedbryde nogle af de her bakterier, man har under sygdommen. Og så har vi også nogle steder, hvor der er lidt mere basiske områder, og så blodet i vores krop er faktisk lidt over neutral på 7,4. Ja. Nu vil vi kigge lidt på syren, hvad der egentlig kendetegner den. Så definitionen på en syre, det er altså først og fremmest, at den farver indikatorpapir rødt. Det kunne vi se fra 0 til 7. Det er den røde skala på pH-papiret. Og derudover så er det sådan, at en syre altid indeholder et H+-ion. Det vil altså sige det simpleste grundstof i det periodiske system. Grundstof nummer 1, hydrogen, som er på ionform, hvilket vi også vil komme ind på senere. Men de indeholder altid en H+ i deres kemiske formel, syren. Nogle af de mest kendte syrer, som man bruger i fysikkemilokalet, det er saltsyre, svovlsyre, salpetersyre, fosforsyre, kulsyre og eddikesyre. Eddikesyre, den kender vi især fra husholdning, hvor vi nogle gange skal gøre sylteting, og det gør man i eddike. Og det kan man også se, det er nogle af de svage syrer, som man kan bruge, og kulsyre, som vi kender fra colaen igen. Og saltsyre og svovlsyre er nogle af de stærke, og dem skal man passe meget på. Og som vi kan se, så forekommer der en H+ i alle syrer, altså en hydrogen grundstof, eller grundstof hydrogen i hver syre. Derudover så er der resten af formlen tilbage, som man kan se her, som også er forskellige sammensatte grundstoffer. For at illustrere det her med H+-ionerne og hvordan det ændrer sig i forhold til pH-skalaen, så kan I se nu her, at ved en væske på 7, det kunne være et glas vand, der er der alle de røde prikker her, som er H+-ionerne. Så det vil sige, at der er ikke særlig mange her. De blå, det er, at der også er lidt base samtidig med, som neutraliserer hinanden, men det vil I være med om senere. Går vi så ned på 3 for eksempel, så kan I se, at de røde prikker automatisk stiger, og at H+-ionerne de stiger løbende. Nu er vi på pH3, og nu er der rigtig mange H+'er, hvilket gør det til en syre, og det kunne være en cola. Og igen går vi helt ned på en pH 0, er der rigtig mange H+'er, og derfor er det en rigtig stærk syre. Når man arbejder med syre, kan det være en god idé at bruge en kilde, eller det skal I bruge, når I laver forsøg. Først og fremmest for at skåne tøjet også. Det kan godt ødelægge tøjet, men også ikke noget af kroppen. Derudover så er det meget vigtigt, at man bruger handsker, så man ikke får syren på fingrene, da det kan være meget ætsende, og dermed de skader. Så der kan man bruge et par gummihandsker her. Og vigtigst af alt er også, at man har et par briller på. I og med, at man godt kan komme til at få lidt i øjnene, og øjnene er meget skrøbelige, og det er rart at kunne se noget resten af sit liv. Så derfor skal vi bruge briller, mens vi arbejder med syre. Nu har jeg iklædt mig foranstaltningerne for ikke at tage skade, og så kan jeg godt arbejde med den her saltsyre, som vi så, der var meget stærk. Er vi nu i tvivl om styrken på den, om den nu er så stærk, så kan vi igen bruge pH-papiret til at måle. Og som sagt kan vi se, at den er helt nede på 0 og 1 faktisk, og dermed meget stærk. Derudover så kan I også på flaskerne se, nu har vi saltsyren her, at der er kryds på, og der står lokaliserende. Dermed kan man se på faresymbolet, at det er en farlig syre. Er uheldet nu ude, og man får noget af det her syre på huden for eksempel, så vil man hurtigt mærke, at det vil svige, da den har det her ætsende effekt. Derfor er det vigtigt, at man bruger den her bruseskyld, som der er i fysiklokalerne, til at skylle huden med, som man kan se, og hurtigt få skyllet syre af huden. Er man endnu mere uheldig, at man får dem i øjnene, fordi man har glemt sine briller måske, så hænger der i hver fysikkemilokale sådan en øjenskyldsflaske. Og der tager man dutten af, der sidder for enden heroppe, og presser den mod øjet, og skyller øjet godt igennem.
Og der vil altid stå en instruktion på øjenskylden også, så man kan se, hvordan man skal gøre det. Og der skal man skylle op til 5 minutter ved syre. Det jeg altså har lært nu om syre, det er, at vi har rigtig mange syre omkring os i de hverdagsting, vi bruger. Og at nogle syre også kan være farlige. Dermed ved vi, at vi har pH-skalaen til at måle surhedsgraden på syrene. Og vi ved, at alle syre farver indikator bliver rødt. Og derudover indeholder det også H+-ioner. Og det er altså antallet af de her H+-ioner, der bestemmer styrken på den syre, I arbejder med. Derudover har I lært lidt om sikkerheden omkring det her arbejde med syre, som I skal huske, når I skal til at arbejde med syren. Det var dagens teori for i dag. Jeg håber ikke, der var alt for mange spørgsmål til det. Ellers så ses vi på mandag, hvor vi skal lave en masse spændende forsøg. Vi glæder os i hvert fald til at komme i gang. Vi ses på mandag.